Den digitale plads, det er en plads på Musicon, hvor teknologi bliver kombineret med fysisk bevægelse og med humor og hygge med vennerne. Lad os prøve at gå ind i installationen. Man træder op på dækket her, og så er man faktisk inde i installationen. Og den bliver aktiveret via den sensor, som sidder oppe i stilladset eller oppe i stativet heroppe. Og den aktiverer man så ved, at man begynder at bevæge sig rundt og lave nogle underlige bevægelser. Samtidig kommer der så lyd ud af de 4 højttalere, og den intensitet stiger og falder så alt efter, hvor meget man bevæger sig, og hvor hurtigt og hvor mange man er herinde.